God dag alle sammen. Og velkommen til denne citron challenge video. Okay, hvis I ikke ved, hvad den går ud på, så går det ud på, at mig og Rebecca, ja, min særlige gæst, vi skal drikke det her hurtigst muligt, og den, der så har drukket det hurtigst og siger sådan færdig, har så drukket det. Okay? Ja, I tænker nok, om der er lige meget, ikke? Men så vi har målt det op. Ja, så. Okay. Så er vi klar. Okay, er vi klar? Ja. 3, 2, 1. Færdig. Ja. Det er klart. Det brænder i min mave. Det smager godt. Jeg vil have noget mere. Jeg stopper det. Så er vi tilbage, og alle ved vist nok, at jeg vandt. Ja. Vi er i gang med at lave noget lækker limonade der. I sådan en sej citron, altså her. Skal I prøve at vise den? Og det er sådan en der. Den er bare smart. Tada! Nej, den er ikke færdig. Her. Det er Milo. Det er Milo med citron. Citroner. Vi laver lige en lille bag om. Det var Milo. Der var Milo den epic fejler for 2. For 3 gange. For tro. Så jeg får tro. Ja. Følge. Det er alt det, vi har. Og vi har mere. Ja, vi har citronskal her. Og piller i. Skal jeg flere? Vi laver limonade. Ja. Vil jeg tage din vindruer. Vindruer smager godt. Ja. Og vi er i gang med limonade. Eller Milo er i gang med limonade. Ja, her er masser af sukker. Okay. That's a lot of sugar. Lot. Lot of sugar. That's a lot of sugar. Hvor meget skal der i? Sådan der? Ja. Måske lidt mere. Vi kan jo prøve at smage det. Ultra skuffende. Den blev bare alt for tynd. Jeg synes, den smager godt. Jeg kan ikke lide den. Jeg elsker den. Men jeg vil drikke den alligevel, for det smager limonade. Fraklip! Og det her er så brænder. Buka? Hvad? Skuffende. Jeg kan du meget godt lide. Jeg ser lyset. Limonade! Det bliver så meget skuffende. Milo? Er det ellers saftevand? Nej! Det er rensemiddel. Selv i ben. Skuffende. Hvordan er den? Den er skuffende. Fantastisk! Og det var så alt for denne video. Alt er rødt! Glødende. Det er ikke så godt. Okay, vi ses næste gang.